vores Ask Me video. Ask os video. Whatever. Ja. Kevin spørger. Kevin. Hvad synes I om mig? Jeg kender dig ikke. Du er flink. Ja. Du er skør. Du er sikkert flink. Så har I noget mod rødhåret, hedder det? Nej. Overhovedet ikke. For jeg vil selv være rødhår, og hun har været rødhår. Jeg ved ikke, om man kan se, men jeg har haft en rød skær. Så nej, jeg har overhovedet ikke noget mod, og de er ginger, de er rigtig seje. Ginger. Cassandra, hvor pæn er jeg faktisk 10? 7,5. Nej, 7, 8, 9, jeg ved det ikke. 9,5. Freja Ringsgaard. Hvorfor siger jeg hendes efternavn? Nå, hvad synes I om mig? Du er rigtig, rigtig sød, Freja. Og du er mega god til fodbold, og så elsker jeg dig virkelig. Du er nuttet. Ja. Malu. Hvor pæn er jeg faktisk 10? Du er også en 7, 8, 9. Det er omkring. 8,5. Cecilie. Er jeg pæn? Meget. Ja. Er jeg sød? Meget. Ja. Rigtig, rigtig, rigtig meget. Ja. Skal I finde dig? Helt sikkert. Du skal ikke. Jeg sagde hver dag over skolen. Ja. Men Freja. Cecilie, vi skal helt klart finde en dag, for jeg savner dig helt vildt. Justin Bieber eller One Direction? Justin Bieber. Ja, Justin Bieber. Men jeg kan rigtig godt lide One Direction. Ej, jeg kan ikke lide deres sang. Undskyld, jeg er One fans. Whatever. Okay, hvad er det dårligste ved at selv? Hvad? Hvad er det dårligste ved at selv? Min højde. Helt klart min højde. Jeg hader min højde. Og jeg skal lige sige, at jeg er for høj. Jeg vil sige min bryster. Min højde. Kan du høre? Hun skal have noget af min højde. Er I forelsket? Ja, jeg er forelsket, og det er selvfølgelig min kæreste. Hun er stamkilde. Sjovt nok. Det er altså lidt forskelligt. Der er ikke rigtig en, der er fast. Han skriver til mig. Nå, okay. Hvad synes I om mig? Stadig, Cecilia, alle de her spørgsmål. Du er rigtig sød, og jeg elsker dig overalt, og vi skal snart finde en dag. Og ja, du er bare en fantastisk veninde, som jeg ved, jeg kan stå på. Du er skøn, du er sød, du er køn. Du er bare mega nuttet. Okay, Julie. Julie, min skat. Er det Fischer? Hun hedder Fischer. Jeg kan simpelthen ikke udtale efternavn rigtigt, så var lige så skrive det. Okay, hvad synes I om mig? Du er sød. Du er sød, og så ja, rigtig sød, og du er rigtig pæn. Du er min gudinde, så du er alt. Okay, skal vi finde en dag? Jeg tror nok, I to I skal finde en dag. Hvor pæn er jeg for 10? 10! 7, 8, 9, jeg ved det ikke. Sofie Jensen. Hvorfor skal jeg hele tiden til at sige deres efternavn? Okay, jeg kan godt sige det. Sofie Jensen. Det siger jeg bare med alle. Jeg synes, siger mig. Ja. Du er sgu flink nok. Du har gået i min klasse. Så du er fin. Der har jeg gået sammen med meget med. Beskriv hinanden med 3 ord. Ubeskrivelig dejlig. Og min søster. Du er skøn, du er sjov, og du er nuttet. Og så er du også på ubeskriveligt, kan vi sige sådan? Er jeg nuttet? Jeg er din bamse, Martine. Nej, men du er nuttet på en sød måde. Okay, kage eller slik? Slik. Og især lidt kriser. Slik. Hvor gammel er jeg? Jeg er 13. 5. Hun bliver 15, men det bliver hun lige om lidt så. Jeg siger bare, jeg er 15. Pizza eller Tivoli? Helt klart Tivoli. Nej. Ingen af delene. Vil du ikke i Tivoli? Ej, jeg synes, det er kedeligt. Ej, okay. Ja. Daniel Friis, hvad er min livret? Det er spaghetti carbonara med, Det aner jeg med sgu. bacon. Jeg siger det samme som min. Emma Bæk Østerberg. Hvad synes I om mig? Du er fantastisk, jeg elsker dig. Og smuk, rigtig smuk, og vi skal finde en dag, og det, ja. Hvad betyder jeg for jer? Meget. Du er virkelig en rigtig dejlig veninde. Du er mænd, kan jeg holde Mit meget. udseende er faktisk 10. 8, 9 faktisk, for jeg synes, du er helt ekstremt køn. Jeg vil have 9,5. dine øjne. 9,5. Næsten 10. Min personlighed 10. Altså 10. 10. 10. 10. Skal vi finde en dag? Ja. Ja. Julie igen. Er I glade? Meget. Er I forelsket? Ja. Nej. Helt vildt. Jo, lidt. Jeg er helt vildt forelsket. Men jeg har ikke fundet den rigtigt, så... Hvem er jeres bedste veninde? Lisa Henriksen. Og jeg kan lige linke hende nede. Jeg har ikke nogen. Det kan godt være, jeg linker. Jeg har haft Maria Weissmose. Ja. Men så blev der kompliceret forhold imellem mig og hende. Ja. Så Men gik min det. er Lisa Henriksen. Hvad betyder jeg for jer? Du betyder sgu meget. Ja, du er en rigtig dejlig veninde. Okay, Signe Danielsen. Lys eller mørk chokolade? Lys! Mørk. Blondine og brunette, det ved jeg faktisk ikke, fordi jeg opfører mig som blondine, og har været blondine, men nu er jeg brunette. Og Jeg kender dig ikke. Jeg
jeg kan lide dem begge to, men hvis jeg skulle allermest vælge, så var det helt klart brunette, fordi det er min naturlige hårfarve. Udenfor eller indenfor? Indenfor, i hvert fald i det her vejr. Det her vejr, men så Sommer. udenfor. Udenfor. Håndbold eller fodbold? Fodbold. Det ved jeg ikke. Bare sige en eller anden. Jeg er ikke så glad for nogen af dem. Nej, du skal sige. Så er fodbold. Det ser jeg for det meste. Veninde eller kærester? Veninder hedder det. Kærester eller veninde? Men jeg har bare begge dele. Okay. Ja, men jeg synes, at veninder skal komme først. Ja, helt klart. Også familie. Mm. Skole eller ferie? Ja, ferie. Ej, nej, skole, vi skal da rigtig sommer eller vinter? Sommer. Selvom jeg fødselsdag i vinter, så sommer. Hvad så sommer? Ja. Danmark eller Italien? Italien. Dreng eller piger? Piger. Altså sådan kønmæssigt, sådan hvad jeg er, pige. Hvad jeg bedst kan lide, pige. Hvem jeg er til, dreng. Det samme. Blå, grønne eller brune øjne? Brune. Og altså hvad vi har. Hvad vi har, der har vi blå begge Ja, to. virkelig blå. Virkelig blå. Det er sådan nogle Rigtig lyseblå, nu kan man så ikke se det, men når solen skinner på vores øjne, så er det bare sådan... Det kan man godt se inde på mit profilbillede. Men men jeg vil gerne have brune øjne. Ja. iPhone 5 eller iPhone 4? iPhone 5. Men vi har 4'eren. S. Ansigt med makeup eller uden? Uden. Jeg ligner en Eskimo uden. Jeg er ligeglad. Mascara eller puder? Mascara. For du ser også ud, hvis du har puder i ansigtet uden mascara. Naturligt hår eller farvet? Vores er farvet. Altså, mit hår er farvet, men hvis du selv kunne vælge, så naturligt. Selvfølgelig vil jeg gerne have et naturligt Jeg vil gerne have en hårfarve. naturlig hårfarve, men jeg vil også gerne have en anden farve. Piercing eller ikke piercing? For jeg kunne rigtig godt tænke mig en navlepiercing. Og vi har også piercing, og hvis man kan sige de der piercinger i ørerne, så har vi, Ja, så har vi rigtig mange. Rigtig mange. Hvad synes I om mig og Fie? I er fantastiske, I er små myggenet. Jeg aner det ikke. Kan du godt lide myggenet? Jeg elsker myggenet, og det kan du ikke. Du fatter ikke en skid. Nej, jeg Har I en kæreste? Nej. Lisa, du er så dum, for du ved det godt. Jeg har en kæreste, og det er Jonas. Bedste veninde og hvem? Lisa Henriksen. Hallo. Jeg har ikke nogen. Nå, bedste ven og hvem? Den er faktisk lidt svær, for jeg har faktisk rigtig mange bedste venner. Jeg har 2. Jakob Pallesen, jeg har Daniel Friis, jeg har Niklas, og det er sådan mine 3 virkelig bedste venner. Og så har jeg alle dem, der kommer bagefter. Så Jeg har Magnus Mogensen, min elskede guldklump, og så har jeg Mads Rod, min pjuske dejlige ven. Yndlingsdyr. Det er helt klart hund. Mit har altid Eller, nej, så er det hest. Mit har altid været en hvid tiger. Ja, okay. Hvid tiger. De er også meget. Det er min største frygt. Jeg troede, det stod frugt. Største frygt. Jeg tror ikke, jeg har nogen frygt. Jo, jeg har frygt. Eller, man kan ikke sige sådan frygt, men jeg er bange for at gå i sådan et spøgelseshus. Jeg er rigtig bange for noget, og det er noget, jeg så i går. Det var en gyserfilm. Det er simpelthen at blive lagt ned i en kiste og Begravet levende. Ja, begravet levende. Det er uhyggeligt. Nej. Ja, og så er en, der graver en op igen. Det er sådan lidt reddet. Nej, det er endnu mere klamt bare at ligge dernede. Det bedste ved jer selv. Det ved jeg. Mine øjne, tror jeg. Jeg kan godt lide dem. Jeg kan godt lide, at jeg er så god til at danse, som jeg er. Jeg kan godt lide mine øjne. Jeg kan godt lide... Nej, jo. Jo, måske lidt mine øjne. Men ellers så kan jeg ikke lide noget ved mig selv. Den lækreste fyr nogensinde. Min kæreste. Det ved jeg ikke. Jeg er helt blank. Jonas Damkilde. Yndlingssang. Der har jeg faktisk ikke nogen. Jeg har måske en, men det er det er et rockband. Okay. Desværre. Jeg er ikke så meget poppet i det. Hadesang. Det er helt klart Obam Gangnam Style. Min og Justin Bieber med Baby. Okay. Okay, Morten. Hvad skal jeg lave i morgen? Jeg skal måske være sammen med min kæreste. Jeg skal måske være sammen med... jeg skal være sammen med Maria Weissmose, eller så skal jeg måske være sammen med Julie Fischer, hvad nu er det, man siger hendes efternavn. Og så med Mønster. Okay. Eller Lykke, eller... Men... Ej, hvorfor er der ikke lige noget her? Men, hvad synes I om mig? Du er rigtig sød.
Og du er rigtig god til fodbold. Og så, ja, du er bare en af mine rigtig gode veninder. Du er sød, du er sjov. Du er, skal vi sige, bare hyper. Det er helt taget. Morten, hvordan er jeres forhold? Meget knyttet. Vi siger alt til hinanden. Ja, vi siger altid hinanden, men efter jeg har flyttet til flygtskole, Så er vi meget mere sammen. så er vi og meget mere glade for hinanden, når Ja. vi ser hinanden. Fordi når man går på en skole, det er sådan noget. Jeg får Go. kyst af hende nu. Gå. Ja, Nå. jeg er ikke nu. Hvordan ser jeres yndlingsdrømmeprins ud, Jonas? Der aner jeg ikke. Har I- Han skal være sig selv. Hvem har flest kærester? Mor. Du har ikke haft flest kærester. Det har jeg. Nå. Hvad er det, var? Jeg Jeg tæller ikke. Tænk lige på Simon og Ja, vi er ligeglade. Men det længste forhold, det er mig. Hvor lang tid var det? 2,5 år. Nå, okay. Vi var et år, så ved jeg også det. Helena er jomfru. Stjernetegn? Nej, vi er skytten. Og hun er fisken. Men ja, vi er jomfru, hvis det er sådan Kompliceret, hvis du mener... sexy LOT-ting. Eller andet. Ja. Hvad synes du om mig? Du er rigtig dejlig. Og du er fucking pæn. Og jeg hader dig virkelig. Du er fucking pæn. Altså, fordi du er så fucking pæn. Og jeg Ja, hader jeg havde også dit udseende. dine smileholder, dine øjne. Hvor er jeg bare sur på dig. Men ellers er jeg, Jeg elsker dig. du er en dejlig pige, men jeg skriver aldrig med dig. Eller har heller aldrig rigtig snakket med dig, så jeg er helt blank med angående din person. Det var vist alt, hvad vi... Der var ikke flere spørgsmål. Så tusind tak for alle spørgsmål. Og så ses vi. vi siger farvel til Danmark.